optage, Skov? Ja, vi optager igen. Live. Vi optager live. Vi er live. Skov, det er ikke en skid live. Jeg er på CT, dreng. Eller jeg er live på Skype. Skov. Skal du bare holde din kæft? Hold kæft, ved du hvad, Albert, hvis der er nogen, der mener om det her, så er det mig. Skov, har du Facebook? Albert Rampe. Skal jeg lige oven med Deagle igen? Jeg har selvfølgelig 5-7. Jeg får altid kill med 5-7. Martin. Martin. Jeg gider ikke, når du filmer, Skov. Jeg filmer ikke mere, ja. Okay, godt skudt. Så det var Skov. De var mange rampe, mand. Ja, vi døde til den samme. Bolddøde, mand. Der var også Martin. pisse mange, mand. Skov, jeg tror ikke, han gider svare dig, så længe du filmer. Jeg har sagt op på filmen. Har du sagt op? Nej, jeg skulle lige have sagt stop. Nu er det nok. Det er jo virkelig er ringeligt nu. Den lige har optaget, ryger den på YouTube. Altså, den der, vi lavede før, den rører på YouTube, der var god. Ja. Den her, den rører Hvorfor laver du ikke en, hvor du får en masse killeskov i stedet for? Jo, jeg stopper den her, så... Så skal jeg spille mod harmløse bots. Nej. Ej, dem der er også for meget modstand i. Okay. Jeg har lyst til at flippe dig lige smadret. Ja, rolig. Lige hvad? Nu er det tid til Yes, at... Mads. I smadet.